af Morten Topper og Marco de Loss Reis den første uge ved VM i Rusland er overstået, og alle 32 deltagende nationer har dermed været i kamp. Dermed er det tid til at gøre status over slutrundens første etape. Hvilke hold har skuffet og imponeret, hvilke spillere har taget os med storm, og hvor står Danmark? Tre af DR Sportens kommentatorer i Rusland, Tobias Hansen, Andreas Kravl og Henrik Liniger kommer her med deres indtryk efter VM's første 16 kampe. Den største overraskelse Tobias Hansen, Island, at komme tilbage mod Lionel Messi's Argentina i en VM-kamp er i sig selv en kæmpestor sensation. Men at islændingene rent faktisk fik point med fra kampen uden at være spillet af banen, det er vildt. Særligt når man ser på, hvad Island har at gøre med, når det kommer til talenter. Og så skal de sydamerikanske fans fra Mexico og Argentina også lige have lidt ros. Fanatiske, festlige og fantastiske at opleve. Læs også, kampen på en min historisk VM-point til Island mod Messi og kompagni Henrik Liniger, her ved at pege på VAR. Jeg var inden VM meget skeptisk, men jeg synes, det er lykkedes at finde en god måde at bruge video på. Men hold op, hvor skal man vende sig til, at det, der bliver begået, faktisk skal også blive dømt? Alt i alt en rigtig god start for et teknologisk kæmpeskridt i international fodbold. Andreas Kravl, den største overraskelse er Mexicos vellykkede angreb på Tyskland. En meget flot kamp bag mexikanerne, der turde udfordre verdensmestrene til åben kamp. Det var underholdende, imponerende og i sidste ende effektivt. Mexico bliver spændende at følge ved dette VM. Her kan du se Mexicos overraskende sejr over Tyskland. Tobias Hansen, det er Tyskland. Der var ingen sammenhold, ingen tilbageløb og ingen kreativitet. Tyskland ligner ikke et hold, der bliver verdensmester igen i år. Henrik Liniger, det kan kun blive Tyskland. Det vil være typisk tysk at komme igen fra det indledende nederlag og ende med at vinde VM, men lige nu ligner tyskerne en stor skuffelse. Det var et smalt, men ikke tilfældigt nederlag mod Mexico. Læs også, vågn op, fiasko, værste defensiv i årevis. Tyske aviser revser landsholdet Andreas Kravl, de europæiske og danske fans. Jeg er skuffet over, at Peru, Colombia, Tunesien og Argentina kan fylde spillebyerne i Rusland, mens de europæiske nationer stiller med meget små grupper af fans. Peru udklasserede Danmark på tribunerne 15-0, og heller ikke England kunne mønstre en stor skare fans. De tre bedste spillere, redaktøren og de tre kommentatorer har hver især peget på deres top 3 over VM-spillere i de første 16 kampe ved slutrunden. Kun et enkelt navn går igen hos de fire eksperter. Det starter med R og slutter med Ronaldo. 1. Cristiano Ronaldo, portugalanen Hannes Halldórsson, Island 3. Diego Costa, Spanien Tobias Hansen, Hannes Halldórsson stod sit livs kamp mod Argentina og krydrede det med at pille Messis straffespark. Han var sikker i sine indgreb og rolig i sine anvisninger til forsvaret. Hvis ikke Randers skynder sig at sælge ham til Kina, er de ikke rigtige jyder. Læs også, portugiserens tidligere holdkammerat, spis aldrig frokost hos Ronaldo Henrik Liniger, Cristiano Ronaldo indtog dette VM som om, det var hans sidste. Det er det vel nok også. Meget tyder på, at det nok også bliver hans bedste. Andreas Kravl, Cristiano Ronaldo. Vanvid?
Har denne mand fundet formen på evig ungdom? Vil han aldrig hvile et sekund? Hat-trick mod Spanien, wow! Det danske barometer. Vi slutter denne opsummering af VM's første uge med at tage et kig på Danmark. Landsholdet var presset mod Peru, men fik hævet en smal 1-0 sejr i hus, og fik dermed en god start på slutrunden. Hvad siger det danske formbarometer, og hvor langt kan vi gå i Rusland? Her kan du se et sammendrag af Danmarks sejr over Peru. Tobias Hansen, Danmark når kvartfinalen. Tophold vinder kampe som den mod Peru, og det giver tro på mere i den danske lejr. Henrik Liniger, Danmark når kun til en 1/8 finalen, og chancerne for at nå dertil er væsentligt øget med sejren over Peru. Andreas Kravl, mit bud er stadig, at Danmark når en 1/8 finale og så ikke videre. Peru-kampen viste svaghederne, men også at Danmark er et robust hold med en rigtig god målmand.